This conference will now be recorded. Kan vi også sagtens undvære. Så lidt omkring know-how. Vi har jo snart 29 år på banen her i Danmark, og er en del af en svensk koncern, som har arbejdet med embedded design og udvikling, ja, stort set siden der var noget, der begyndte at hedde embedded systemer. Efterhånden har vi fået softwarekvalitet og test som et af vores fokusområder. Functional safety og embedded security bliver også mere og mere områder, som der er fokus på rundt omkring. Og selvfølgelig cybersecurity. Vi hører om hackerangreb stort set dagligt, og det er noget, som vi kan hjælpe folk med, hvis de bliver udsat for sådan noget, eller i hvert fald for, at de måske ikke bliver udsat for det. Og sidst, men bestemt ikke mindst, PC-udviklingsværktøjer har vi haft på programmet siden midten af 00'erne, hvor vi overtog salget af Borland her i Danmark. Vores motto er, at every software developer deserves great tools and support, og det er det, vi forsøger at levere. Så det var lidt om det. Vi er placeret i hele Norden, har kontor her i København og i Malmø, og så har vi, i Malmø sidder der en 12-13 personer, som har hele vores supportfunktion samt vores administration og marketing. Og så har vi tre mand siddende oppe i Finland, som dækker Finland og til dels Baltikum. Norge bliver dækket fra Malmø af. Derudover så har vi et søsterselskab, som hedder Inceptive, der ligger i Göteborg, som har omkring 30 konsulenter, der arbejder primært inden for den administrative IT-verden. Det var lidt om know-how. Og så vil jeg egentlig gøre det, at jeg vil skifte over til Glenn, fordi så er det ham, der får lov til at sige alle de kloge ord fra nu af, indtil vi er ved at nærme os slutningen. Når vi, hvis I har spørgsmål undervejs, så send dem på chatten, skriv det ind på chatten, og så tager vi dem, når vi er færdige. Så Glenn, så skulle du have fuld kontrol. Det har jeg også her. Jeg skal bare lige finde det rigtige vindue, og det har vi. Der. Sådan der. Godt. Jamen, velkommen til nummer to i rækken her af det her webinar, og tak til Flemming for den fine præsentation af mig. Meget kort, ja. Mit navn er Glenn Dufke, og i dette webinar, der vil snakke om nogle af de tekniske finurligheder, som er blevet introduceret i Der fik jeg muted dig, Glenn. Sådan der. Yep. Så prøver vi her. Jamen, i forbindelse med udgivelsen her af Red Studio 10.4, er der blevet introduceret en række nye tekniske detaljer her, som faktisk er utrolig interessant. Og i det her webinar, der vil vi blandt andet snakke lidt om, hvad det her sådan, LSP eller Language Server Protocol er for noget. Jeg har oplevet rigtig mange udviklere stillet et stort spørgsmålstegn. Hvad er LSP? Hvad skal det til for? Men det er jo faktisk sådan, at Language Server Protocol
er en åben standard, som Microsoft de udviklede i forbindelse med deres lille portable kodeeditor Visual Studio Code, som primært er programmeret i JavaScript. Det, som der er med meget unik ved det her, ved den her løsning, det er, at man simpelthen bruger JSON, Remote Procedure Calls, som dataudveksling. Og det vil så sige, at man har et program, en selvstændig proces, der kører i baggrunden, som er simpelthen language serveren. Og IDE'et, i det her tilfælde er det jo så Red Studio, altså klienten. I den forbindelse, så kan IDE'et så simpelthen spørge language serveren, jamen hvad er det for et sprog, du understøtter? Og hvad er det for nogle muligheder, du har? Så kan language serveren simpelthen svare tilbage og sige, jamen jeg snakker Delphi Object Pascal, og jeg kan blandt andet hjælpe med at lave code insights, error insights, og generelt de her normale ting, som vi forventer for et produktivitetsværktøj. Det betyder så også, at i forhold til Delphi har vi jo siden Delphi 10.3, hvor inline variabler de blev introduceret. Det betød jo blandt andet, at lige så snart man brugte inline variabler, så gik blandt andet error insight jo helt græsat. Og det hænger sammen med, at der var en sekundær baggrundskompiler, som stod for at blandt andet lave error checking og lave kodeopslag. Og da man ikke havde fået den her opdateret separat, jamen, så gik det fuldkommen galt. Det som language server protokollen her nu gør, det er, at det for det første er rykket til en selvstændig proces, men den nu bruger den samme compiler som Delphi compileren, som genererer koden, når vi compiler vores program. Og det vil så sige, når Embarcadero tilføjer en ny sprogfeature. Det kunne for eksempel være, hvis de på et tidspunkt vælger at tilføje nullable types til deres compiler, så vil language serveren med det samme kende til den her language, den her sprogfeature, og i den forbindelse simpelthen kunne med det samme understøtte den her funktion og fortælle, at når der er en fejl, jamen, så er der altså en fejl i din kode, og ikke være fuldkommen forvirret. Udover det, så har det også den fordel, at de andre sprog, som vi ser i det, som er understøttet, det kan for eksempel være JavaScript, C-Sharp, kan du så også stadig sidde og skrive, eller HTML for den sags skyld. Der kan man simpelthen også hente tredjeparts LSP-server og indsætte i Delphi, og det vil så sige, eller Red Studio her, fordi det dækker over både C++-billeder og Delphi. Det vil sige, at IDE'et faktisk kan kende til at kunne sidde og skrive Python, hvis det er det, man gerne vil, eller JavaScript, hvis det er det, man gerne vil, inden for Delphi-IDE'et. Og så får man faktisk de sprogfeatures, sådan noget som code completion osv. Det, der er meget interessant, det er, at forhåbentlig med tiden, så frigiver Embarcadero de officielle specifikation, hvordan deres implementation af LSP-serveren fungerer i IDE'et, sådan som så man faktisk selv er i stand til at kunne programmere en LSP-server til Red Studio.
Der er så også en anden lille interessant finesse, der er værd at bemærke i forbindelse med LSP-serveren. Det er, at hvis man sidder med Tools API, som er interfacet til Red Studio, og man gerne vil sidde og programmere nogle plugins, så er der faktisk tilføjet nogle asynkrone kald til for eksempel kodeeditoren, hvilket betyder, at man faktisk kan lave rigtig mange interessante ting, hvis man gerne vil dykke ned i det. Godt, jamen vi springer lystigt videre her. I forbindelse med 10.4 har man også introduceret en ny T1 browser komponent. Og som mange af os husker og nok også har været temmelig træt af i mange, mange år, det er den her T-Web browser komponent, som har brugt Internet Explorer som motor. Som vi alle ved, så er Internet Explorer noget, der burde have været pensioneret for rigtig mange år siden, specielt fordi, at mange nye hjemmesider eller andet nyt webindhold, det kan simpelthen ikke vises ordentligt. I den forbindelse, så havde jo Microsoft bygget en ny browser, Edge. Det fandt de ud af, det var ikke så smart at lave deres egen motor, så de valgte at omskrive Edge og bruge Chromium motoren, som Google oprindeligt har udviklet og stadig udvikler på. Det betyder, at man faktisk har en ensartet motor, som der er moderne og kan håndtere alle de nye features, når vi snakker webudvikling. Og det vil så sige, at vi blandt andet kan vise webindhold korrekt, og også gøre brug af de sikkerhedsfunktioner, som nu engang er bygget ind i Chromium-motoren, blandt andet sådan noget som kode, der kører i en sandkasse. Så det har også nogle sikkerhedsmæssige fordele ved at bruge Edge-browseren. Som det er lige nu, så for at kunne gøre brug af den her T-Edge browser komponenten, så skal man installere den her Canary udgave af Edge browseren, som er simpelthen bleeding edge. Det kræver så også PT, at vi har en lille loader DLL. Og her om et øjeblik vil jeg lige vise en kort demo af, hvordan det fungerer i forbindelse her med at få tingene til at fungere. Og det betyder så også, at vi skal, som det er PT, installere det ude på kundens computer. Microsoft har dog bebudet, at Edge-browseren vil blive skubbet ud til alle nye Windows 10-computere. Og i den forbindelse, jamen, så er både den her loader DLL og installation af Edge-browseren være overflødig. Det vil sige, at vi kan distribuere vores applikation direkte til slutkunden. Og det fjerner faktisk også vores bekymring i forhold til at skulle vedligeholde et browser runtime. Det er jo sådan, at Chromium fås også i det, der hedder Ceph, eller Chromium Embedded Framework. Der er også lavet Delphi-komponenter til det. Udfordringen her er, at vi som udviklere løbende skal sørge for at distribuere opdaterede udgaver af det her Ceph-framework. Så med Edge-browseren, der bliver vi simpelthen fri for de bekymringer, i og med at Microsoft kommer til at varetage sikkerhedsopdateringerne. Så nu vil jeg lige prøve her at skifte over til Delphi her engang. Seret om det vil lykkes. Der. Og
Så går vi lige over i vores Edge demo her. Som sagt, udfordringen er jo, at først og fremmest skal man ind på Microsoft hjemmeside og hente den her Canary udgave af Edge. Når den er hentet og installeret, så skal vi også herinde fra vores Edit Manager installere vores EdgeView SDK her, som er et par DLL-filer. Når de er installeret og lagt her i vores Catalog Repository, så er der her henholdsvis en 32 og en 64-bit udgave af DLL-filen, som simpelthen skal ligge i vores roden, hvor vi har vores kompilerede applikation, som vi ser her. Og i den forbindelse, så har vi herinde vores program her. Så det er ganske enkelt vores Edge Browser komponent her. Og de har været så flinke at lave et API, som minder ganske meget om vores gamle TV Browser komponent. Og når vi så simpelthen kører vores program her, så kan vi simpelthen her indlæse den fine know-how hjemmeside her. Det er selvfølgelig en meget simplificeret demonstration af Edge-browseren. Men det giver i hvert fald rigtig mange muligheder for at blandt andet kunne bandere lokalt indhold eller webindhold, som er lokaliseret på en webserver. Så skal vi lige se, om vi kan skifte over her. Så er der en anden interessant feature, som så endelig er blevet tilføjet her til 10.4. Det er Custom Managed Records. Det var en feature, som oprindeligt vi havde forventet, at kom i 10.3. Men da der var en række udfordringer med stabiliteten, så valgte man at skubbe implementationen til 10.4. Simpelthen for at sikre, at bagudkompatibilitet var blevet opretholdt. Det, som der gør Manage Records utrolig interessant, er, nu har vi lige pludselig en initializer og en finalizer, introduceret, som altid bliver kørt, når vi kalder vores vores record. Det betyder, at vi kan køre en klump kode hver gang, at vores record kommer ind i scope, og når vi håndterer vores record med vores felter, og når den går ud af scope igen, er der også en klump kode, der bliver kørt. Det kan være utrolig handy i forbindelse med og simpelthen lave små hjælpefunktioner, som lige pludselig bliver endnu mere fleksible, end hvad vi i forvejen har kunne håndtere med for eksempel at lave små hjælperecords med for eksempel en constructor, eller hjælpefunktioner og hjælpeprocedurer, udover selvfølgelig vores vores felter. Det er jo sådan, at en record har jo faktisk været managed
længe. Forstået på den måde, at når at vi har brugt felttyper, såsom for eksempel interfaces eller en string, så er compileren bagved indsat noget ekstra kode, faktisk indsat en try finally block, for at sikre, at når vores reference counting, for eksempel string, at den bliver korrekt frigivet igen. Det er også meget vigtigt at huske på. Det er også meget vigtigt at huske på her, at records som udgangspunkt ikke er nulinstallerede, så vi skal jo huske at og ikke at lave ulykker der. Det går rigtig godt der. Ligeledes så er der også mulighed for en assign operator. Så det vil så sige, at vi kan faktisk håndtere, når vi bruger vores kolon lige med vores assign operator til at kopiere en record fra til en anden record. Det er så meget vigtigt her, at den første parameter skal være en reference, og den anden parameter, det er en konstant med fra den her ref-attributen. Det der er problemet, det er, hvis man ikke følger den opskrift, så vil du få compiler-fejl her, som typisk vil se ud her, at den første parameter her, den skal være en var parameter selvfølgelig, en container type, og at vores sekundære parameter, det skal være en const ref. Nu vil jeg prøve her at hoppe over til vores kodevindue igen. Sådan der. Og så har jeg lavet en lille interessant demo her, meget simplificeret. Som vi ser her, så har jeg erklæret en meget simplificeret rekordtype her, hvor vi har et simpelt felt af et heltal, og så har vi selvfølgelig en initializer, en finalizer og en assign. Og vi vil gå ned og kigge her på vores kode. Så har vi her, i det her tilfælde, har jeg indsat her en lille logme procedure her, som simpelthen spytter noget tekst ud. Og ligeledes så har vi vores finalizer her, som også kalder min logme metode her. Når vi kigger her, så har du mulighed for eksempel at lave den traditionelle variabel erklæring. Man kan også gøre brug af inline variabler. Og som vi også ser her, det er jo fantastisk, at nu at vi har vores LSP server, så bruger kodeeditoren så ikke og mener, at det er en fejl. Så det er jo en fantastisk lettelse. Men som vi ser her, når vi kører vores lille program her, så vil vi så se her i koden, at vores record her, så har vi først, hvor vi får sat vores værdi her til 42, og så fortæller vi her, jamen, hvor er vores pointer. Adressen på vores pointer her, og ligeledes når det er, at vores record her går out of scope, så får vi også kaldt vores finalizer. Og det kode bliver kørt hver eneste gang i vores record, når vi har vores initializer og vores finalizer. Så det giver noget fleksibilitet i forhold til at skrive
utrolig fleksible hjælpe funktioner, hvor man ikke har behov for at lave en klassestruktur. Og det har jo også den fordel, at man får utrolig portabel kode på tværs af de platforme, som Delphi nu engang understøtter. Som vi ser her, så har vi ligeledes også her vores inline variabel. Den her gang vælger jeg simpelthen at sætte en anden værdi, som er 64. Og som vi ser her, allokeringen er stadig den samme adresse. Men i og med, at vi har sat vores feltværdi til 64 i stedet for, så det er det, som bliver udskrevet. Så ja, i forbindelse her med Manage Records, så får vi lige pludselig endnu mere fleksibilitet i forhold til at kunne skrive endnu smartere kode. Det kan så også i den forbindelse gøre brug af at bruge de her manage records som parameter i forbindelse med det kan være, at man vælger at lave en større konfiguration af en række parametre til det kan være en database. Og i stedet for at angive en masse parametre i din procedure, så kan man simpelthen angive en record, og i den forbindelse være sikker på, at man både får kørt noget kode inden, og efter man har udført de her opgaver. Og så skal vi lige se, om vi kan. Det er jo så en meget komprimeret udgave af Custom Managed Records. Der er endnu mere under motorhjelmen, og jeg kunne faktisk godt have snakket en hel time kun om Custom Managed Records. Så jeg vil faktisk også opfordre folk til at kigge på nogle af de artikler, som I har skrevet blandt andet af Marco Cantu, som går i dybden med, hvad der er muligheder med Manage Records. Så nu kan jeg se her, at vi er landet på Q&A. Så hvis der er nogen her, som har spørgsmål, så skyd endelig løs. Der er meget stille på chatten. Nå. Så du må enten have det, må det have været utrolig klart, eller også er folk faldet i søvn. Ja. Det er ligesom... er der slet ikke nogen, der har noget at spørge om? Jamen, så kan jeg jo vælge at lige her at fylde lidt ud i forhold til den her nye browserkomponent. Det er sådan, at den eksisterende T-web-browserkomponent vil også blive opdateret i forhold til at kunne automatisk skifte imellem den her nye T-Edge browser motor og Internet Explorer motoren. Umiddelbart, hvad jeg har forstået ud fra de meldinger, jeg har fået,
så afventer man også det officielle interface i forhold til at kunne gøre brug af hvad den hedder, af den nye TH browser, fordi som det er lige nu, så er det jo stadig et udviklerinterface, man gør brug af i forbindelse med den her loader DLL, og man skal gøre brug af Canary Build. Så lige så snart, at der er officiel release med et officielt interface til browseren, så skal vi også forvente, at den traditionelle TV-browser understøtter T-Edge-motoren, og i den forbindelse kan skifte mellem både Internet Explorer og Edge. Men jeg vil i hvert fald klart anbefale, at vi allerede nu, så vidt muligt, gør brug af den nye Edge-browser. Specielt set fra et sikkerhedsmæssigt synspunkt. Ja. Yes. Men ved du hvad? Så tager jeg bare lige kontrollen tilbage her. Bum bum, hvis jeg kan det. Ja. Det gjorde du måske der i stedet for. Da, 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 da. Kan I se min skærm nu? Sådan der. Jeps. Jamen, tak til Glenn for en god præsentation af nogle af de tekniske komponenter, der er kommet i Valve Studio 10.4. Glenn fortsætter næste tirsdag, det er godt nok om eftermiddagen, med lidt mere tekniske præsentationer. Og så torsdag formiddag, der kommer Jens Fotsch tilbage og har et indlæg med omkring multiplatformsudvikling, hvor han vil starte med at lave en lille Windows-applikation og så flytte den rundt på nogle af de andre platforme, som hvad hedder det, Embarcadeo, de understøtter. Så der bliver to muligheder mere. Vi har optaget det her, og det bliver også sendt ud til jer alle sammen. Og Glenn, hvis du lige sender mig din PowerPoint-præsentation som PDF, så sender vi den ud sammen med os. Så er der i hvert fald ikke nogen, der ikke kan. Så kan de sidste, som ikke er noget at komme med, også få en mulighed for at få glæde af det. Ja, dagens priser hedder det, fordi som I sikkert har oplevet, så Embarcadeo, deres fastprispolitik, den er i hvert fald ikke værd at skrive nogen steder noget om, fordi de skifter stort set, ja, ikke dagligt, men relativt ofte. Så for øjeblikket, der er der 10% rabat på alle professionelle pakker, der er 15% på enterprise pakkerne og 25% på architect pakkerne. Så der er god mulighed for at få lidt rabat. Og har man gamle licenser, som ikke er under support, men som man tænker, det kunne man egentlig godt tænke sig at få dem, jamen så kontakt mig, fordi så kan vi finde nogle gode priser på det også. Det er en af de muligheder, vi har for øjeblikket. Man er gået bort fra at have opgraderingspakker, men man har lavet noget, der minder lidt om det, så man får nye licenser, men til en speciel pris. Jeg tror, det var ordene for i dag. Der er ikke kommet flere spørgsmål.
Så hvis der er nogen af jer, der har spørgsmål, jamen så er I meget velkommen til at sende dem til mig på min mail, som står nederst på siden her. Og ellers tror jeg, at de fleste af jer kender den efterhånden. Tak for i dag, og have en fortsat god dag. Tak skal du have.